Munkebo er så heldig at få speciel behandling af julemanden. Han besøger nemlig Munkebo før juleaften. Det gjorde han også i år, men han havde desværre været så uheldig og haft et uheld med en af sine rensdyr, så han måtte sejles ind til Munkebo Havn. Her ventede massevis af børn og Odense Stålskibsværfts orkester. Thank you.